Ja, yeah, ja, yeah, du har lært godt. Jeg prøver i gang med at lære Nemo, du ved ikke, altid sigt efter drengenes private sted, ja. Godmorgen. Det er klokken her sådan halv elve nu. Og vi skal til Copenhagen. Vi skal da køle. Jeg har aldrig prøvet det før. Jeg har kun set det, jeg tror jeg har set det i gang, jeg har været lille. I hedder OL, hvor de er i gang med at feje vejen til mål. Så det skal nok blive spændende. Buxi-musen, han ligger og sover. Han er en bøssekal. Han er en bøssekal. Han ligger og sover. Det er der i forresten ikke noget gang med. At være en bøssekal, bare lige sådan. Men det er ikke okay, at han ligger og sover. Vi var op til klokken 6 her i dag. I morges. Han kunne ikke lige holde til 3 timer søvn. Det er meget, der kommer til at gå ind. De skal tilbage til Bornholm igen. Altså, jeg håber ikke, at jeg brækker nogle ben på isen eller noget. Fordi ellers så er jeg fanget inde i København. Man skal huske rene sko. Så skal vi ind i Ørlinghallen. Et eller andet ishal. Det er koldt. Så har jeg mine rene sko på, som jeg har brugt sådan 1 eller 2 gange siden jeg som købte dem. Det er, nu skal jeg jo selvfølgelig træne. Det er så for 3-4 måneder siden. Rene sko lige med ren is. Brug venligst skruhamsen, før du går ind på isen, hvis du ikke har indendørs pæne sko foran. Det curling, det går ud på, at man byder med granitstenen der, og så fejer man foran. Det kan man sgu da ikke gå. Altså, ja. Vi kommer sgu da til at falde her. Okay, så et curlinghamsen over 4 meter. Og det er en sten? Det er en sten. Det er en rigtig sten? Det er en rigtig sten. Og det er, ja, den vejer 20 kilo. Okay. Så prøver du ikke taber den, Benny, så udlægger du isen. Ja, har den sådan her nede på isen, og så har man stenen her på siden af, og så slider man med den. Og så slider man med den. Jeg vil lige sige, hun har været med i OL. Det går godt, Benny. Kom så, Benny. Så nemt, som det ser ud til, kan jeg sige, i hvert fald. Det går for langt. Det skal da komme ind mod vind! Helt ned i bunden. Som jeg kan se, så du ved ikke, første gang, det var jo bare lige for at lige varme op og ikke gøre de andre bange, fordi at, altså, jeg er jo rigtig OL-mester i 2002. Så selvfølgeligvis, så... Det ser jo totalt brug ud, det gør. Så har vi en professionel zebot her, der har prøvet det tusindvis af gange. Den fortsætter. Den er ude. Så vi er 5 mennesker mod de to. Vi er jo mange flere, ikke altså? Ja, egentlig, de har bare været med i OL eller sådan noget jo. Det er jo ingenting, altså. Og så er professoren fejret derhjemme. Er jeg skipper? Så jeg skal jo nogen anden? Hvorfor skal jeg hjælpe jer? Du skal bare stå og sige, hvor folk vil have den, og så skal du bare... Men skal jeg, vise jer, hvor jeg vil have jeres? Nej, du skal vise mig. Når du kommer over den her fej her dernede, den her, så må du feje, for så prøver du at få den ud på den anden side. Nå, jeg skal prøve at få jeres ud? Ja, men du kan først feje bag den her. Okay. Så skal du også vise dig, hvor folk vil have den til jeres. Okay. Jeg er nemlig kaptajn. Og det har holdt blev enige om, alle sammen enstemmigt. Altså selvfølgelig skulle det være mig, der var kaptajn. Det var selvfølgelig ikke bare der selv tog der beslutning. Og det er sådan, det her sport, man gerne råbe. Når deres bold kommer hen mod mig, så skal jeg prøve at få den fejlet væk, så den kommer langt væk som muligt. Der blev hardcore fight. Okay, jeg vil gerne have vores herind. Ja, du vil godt have vores derind. Jeg vil gerne have vores i midten. Jeg skal nok prøve at se, om vi kan få den derind, så. Det var godt. Er det der kaster? Ja, det ved jeg ikke. Det føler jeg ikke. Fej, som livet gælder! Fej, det er den forkerte vej! Pust til den! Jeg vil se pust! Ja! Pust til den, Sebastian!
Det var, jeg er skuffet. Jeg er skuffet. For skudlinjen. Han står klar. Han lige ret med at rette bukser og rette til. Han er lidt usikker på, hvor han skal aflevere sine boldhænde, men det går nok. Jeg filmede i loftet. Den er faktisk rigtig god, den her. Den er faktisk lige præcis, som jeg gerne vil have den. Den er faktisk rigtig god, den her. Benny, nej, den kom lige dykken fra siden af, men den er rigtig god. Den kommer for meget. Den er for lang. Nej! Men hvis man bliver medlem, så er det noget med, det koster 500 kroner om året at være medlem af klubben her. Hvis du lige tænker, at jeg kunne rigtig godt tænke mig at prøve det her, hvor I så tænker til op til 10 mennesker med herned og lave sådan en lille familieudflugt ud af det, hvor man har 2 timer, så koster det vist 1300, tror jeg, på lige nogle link i beskrivelsen til det her sted her. Det er Gentofte, det her. Der er også 2 andre steder herinde i København og omegn. Men det er vildt, vildt sjovt. Det er faktisk rigtig, rigtig sjovt i forhold til, at man måske, jeg ved ikke, hvor meget I kender til. Men det er ret sjovt. Man må gerne råbe, og man skal feje. Og det lyder ligesom en hverdag med mig, men det her er meget sjovere. Fra curling til vandski. Vi skal ud og... den er måske lidt for stor. Men vi er ude og kigge på et skib. Fordi at mig og Thea, vi tænker os, at vi skal have et nyt skib. Vi skal lige have en lille hjert. Vi skal have en til zombierne, når de kommer. Ja, bare den der. Fordi vi skal jo til Bornholm en gang imellem, så tænker vi bare, at vi køber den her F-363. No phone. Det er nok den mindste kaptajn, jeg nogensinde har set. Det er ikke. Altså, det er sjovt. Hvorfor er den hvid? Det er noget olie af en eller anden slags. Jeg ved ikke lige noget. Jeg er ikke våben godt, så jeg er ikke så meget forstand på det. Det er sådan, så der ikke kommer is på mig. Ja, så kan der have is på mig. Det er så lidt af isen af, når det der er snask på. Og det her så kæmpe bolde, de kaster rundt med. Mellem skibe og hangaren. Hvad skulle du have været, der sætter? Droner. Nå, jamen de fylder ikke så meget. Det er ikke de der kolde. Det er for futte, ja. Men man har ikke set de nye droner. Det skulle være så små her, og så kan de bare pires lige igennem hovedet på en. Så små er militærdroner, ikke? Nå, men det laver de i USA. Har ikke set videoen? Jo, den er lidt voldsomt. Altså, man er lidt bange, ikke? Og så retter man rundt, som lige får den forkert farvede bluse på, og så pum, så er man bare hul i hovedet. Er det her ikke det, der hedder bagbord? Hva? Er det ikke det, der kalder bagbord? Nej, bagbord, det er derovre. Det er venstre. Styrbord, det er højre. Når du altså kigger fremad. Bagende? Nej. Men hvad hedder det her altså? Når du kigger fremad mod stævnen, ja. Så har du bagbord, styrbord, og så agter og stævnen den vej. Det giver ikke nogen mening, at kalde det der for en bagbord. Det er en båd. Det er en båd. Det har vi så en af i hver side, det der. Der er mere brænde! Hvorfor er der ikke kniv her? Så okay, igen. Jeg er mega smadret. Jeg ved ikke, om I kan se det. Vi var op til klokken 6 i dag, så vi var sådan, sov 3 timer og så sted og hen og nu og sådan noget. Og klokken den er 6 om aftenen nu. Så jeg er sådan, like, pretty much damaged lige nu. Meget træt. Så derfor tænker jeg, at jeg vil stoppe vloggen nu, og så vil jeg ind og putte lidt, og så vil jeg sove, tror jeg. Og så må I have det rigtig, rigtig rart og rigtig dejligt. Jeg synes, at det er fantastisk at være en hyggelig dag, og jeg håber, at I vil se med igen. Jeg håber, at I kunne lide den. Husk at subscribe, like, ved I kender rutinen, check Instagram ud og sådan noget, hvis I er med, I godt kunne lide. Jeg skal snart lave den her veggie vs. kød burger ting. Jeg skal bare lige, nu skal jeg lige være ovenover det her. Jeg har haft så mange videoer planlagt, som jeg skulle have lavet, som jeg ikke kunne lave på grund af min sygdom, har sådan presset det rigtig meget, så det er sådan lidt, at nu kommer jeg til at arbejde overtime det næste stykke tid, fordi det var sådan, jeg havde rigtig mange gode idéer, men jeg håber på, at jeg får lavet dem herinde for de næste
par uger, og så ikke kommer til at se det derude, og beklager, at jeg ventede rigtig længe på mange forskellige ting. Der også havde en fattig sød dreng, som der sendte mig en trøje, som jeg rigtig gerne vil vise jer, som jeg tænker, at jeg laver også en video, hvor jeg viser nogle tøj og sådan noget frem der, og der er sådan rigtig mange, der har siddet og ventet på, at jeg ligesom kommer ovenpå igen. Så det er jeg nu. Så vi ses. Jeg må i seng, så jeg ikke står op, så jeg kan arbejde. Så pas på jer selv, og pas på hinanden. Vi ses. Hej hej.